Så er der en med der. Come on, guys, come on. Buk nu hovedet, det er han for fanden. Gør det, du tager en hel flok med herovre, jeg skal til at vælge nye våben, fordi det der, det gik i stykker. En hel flok? Jeg har kun én. Og de er ikke engang efter mig med. Han har min. Sådan der. Jeg har et fucking voldsomt baseballbat, du mærker. De står her, du, mens jeg bygger. Ja, ja. Mig og ham kan godt gå rundt i ring et par timer. Men jeg fører bare et eller andet mærkeligt sted. Kom her. Ja, så går vi den vej. Er der mad? Det er godt, du. Kom så. Jeg mangler én kat. Jeg mangler to kasser. Hvor er de hen? Han vil fandme selv at stå og råbe ind noget andet. Kom her. Ja, det gør vi skal noget. Det er lidt dumt. Der. Au. Tror jeg var der for flabet mod ham. Tror du? Der var en sikker arm. Der var en kone. Hvis bare jeg kunne tage den anden arm, den har slået mig faktisk, så havde det været dejligt. Skar du den anden arm af, eller hvad? Ja. Talk to James. Vi skal op igen. Ej, det har han været nu bedste. Jeg vil gerne lige have den arm af. Den er snart af. Der røg den. Prøv lige at komme og se buffet her nu. Hvad vil han så gøre, hva'? Hvad vil du så gøre? Åh, hvad vil du så gøre? Det er næsten synd for dig. Hvad skal du dø med? Hvad skal du dø med? Lad os lige tage benene på dig. Arh, han bider. Eller også ikke, han skal allerede, jeg ved det ikke. Han bider simpelthen. Hvad vil du gøre? Nå, jeg tager dit ben om lidt også. Ja, hvad vil du gøre? Åh, det var så synd for ham. Okay, til sidst der har han mistet armen, efter han har gået lidt tid. Så hvad hedder det, nu har jeg bare skåret totalt og ben. Der ligger ben, et ben der, et ben der, et hoved der, og en krop der. Du der er også bare voldelig. Ja, han fortjener at blive skåret op. Du havde en cola. Du er min redningsmand, skatter. Alle de gange, han har slået mig. Jeg har ikke penge nok til at kunne reparere min machete. Hvad er det for noget shit? Må jeg bare rundt og åbne alt muligt ting for at finde penge. Jeg har en hammer. Sådan der. Nu har jeg nok penge. Please, se jeg nok til at kunne reparere min machete. Der er. Sådan der. Watch out, I got a hammer. You got a hammer? A freaking fucking. For nu af, hver gang du ser painkillers eller bandage, så skal vi huske at gemme det til ham, gutten her. Til Need, Net. Har du noget, så giv det til Net. Hvor er han? Det er han, der står lige her. Please. Eller Mick. Just keep looking. Havde du noget? Mm. Hun skal have tre af hver dem, som sådan noget. Ja, det er sikkert om stedet.
Vil du vælge en ny mission? Ja. Simpelthen. Vælg mission, bedste. Tak, ja. Hvad er du af for en? Men det er bare ikke nogen ordentlig mission. Bedste, har du noget alkohol? Jeg har masser af alkohol. Okay, så kom med. Ved du, hvor Mike er lige nu? Nej. Burde jeg vide, hvem Mike er? Det har vi talt med før. Prøv lige at kigge om på. Jeg talte med Mike på et tidspunkt. Men hvad er det her? Jeg kan ikke huske, hvor vi har talt med Mike hen. Det har sikkert været det andet sted. Det er James, det har vi Trevor. Jeg tror altså, det var et andet safe sted. Ja, det var over et andet. Lad os se, jeg kommer afsted. Jeg skal ikke bruge mic sådan noget, nemlig. Skal jeg køre, eller kører du? Du må gerne køre for en gang skyld. Jeg kan ikke huske vejen. Nu skal jeg lige se. Jeg vil lige ud. Hvorfor fast traveler vi egentlig ikke bare? Kan vi det? Ja. Ja, hvor er vi dårlige. Kom. Hvorhen? Hvor fast traveler vi? Så der. Ring lige. Skal finde et kort. Jeg ved, man kan fast travel et andet sted. Man skal bare lige finde deres kort. Jeg mener, man kan fast travel. Det kunne man i hvert fald over ved det der livredder hus. Jeg er sikker på, at de har et kort. Burde de ikke have et kort? Ellers så kan vi ikke fast travel. Okay, jeg kører. Hvor er det hen? Kommer nu. Hey! Jeg sådan for bitch. Det ser så meget elegant ud. Okay, jeg kører. Ja, så sådan her. Men så prøver jeg at finde ud af, hvordan jeg fjerner mit checkpoint. Fordi nu begynder det bare at være irriterende. Ja, okay. Nej, jeg fjernede det. Skide godt. Kigger lige i min inventory, mens vi kører. Vi skal have skilt mig af med det der, jeg ikke gider bruge. Den er dårlig. Drop. Jeg var faktisk glemt lige nu, hvor jeg kører hen, men jeg har for eksempel den rigtige vej. Men når man gør, du er ikke helt sikker på, at vi egentlig kører den rigtige vej. Nej, men jeg er rimelig, men alligevel er jeg. Og det er jeg helt sikker, at jeg vidste udmærket godt. Og se, for en gang skal vi komme bilen faktisk helt frem. Det er Mike. Nej, det er Omar. Fanden er Mike henne? Mike han er ovenpå. Eller herinde. Han er ovenpå? Så kigger jeg hen. Jeg fandt ham. Vent op. Jeg skal have noget. Jeg har stadig ikke have alt, jeg behøver. Hvor er han? Giv mig lige en del alkohol. I'm gonna need some empty whiskey bottles, vodka, whatever. This so you wanna burn? I still don't have every good. Han vil ikke have alkohol, han vil have tomme flasker med dem. Lad os finde nogle tomme så. Der må være nogle tomme flasker. Men han siger, der skulle være nogen her omkring. Så find de tomme flasker. To sekunder. Nå ja, du vil også gerne have med det rigtigt. Bultende bæste.
Jeg har lige en sur mor, der gerne lige vil tage støvsug snart. Hvorfor det? Fordi det var ved, hun. Der er det skal noget mange ting, bla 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 bla. Skal vi så langsomt begynde at runde af, eller? Ja. Jeg fandt noget bandage. Painkillers. Jeg kan altså ikke finde nogen tomme flasker. Det kan godt være mig, der er de år, der bliver ved med at gå forbi, men jeg kan ikke finde den. Jeg kan da ikke se nogen. Skal vi sige, det var det? Ja, det må være det for den gang. Go, go, godmorgen. Sig farvel. Hej.